Fortiden er en underlig, selvmodsigende størrelse. Den kommer aldrig igen, og den vil altid være her. Så da jeg en dag modtog et postkort med et billede af 25 krigsfanger fra 1. verdenskrig, var jeg klar over, at det ikke var noget tilfælde. Jeg vidste, at de her 25 døde fyre havde en plan med mig. Jeg må indrømme, at jeg ikke helt havde gennemskuet planen endnu. Og jeg kunne ikke lide lyden af den. Det var med nogen forbløffelse, at jeg pludselig sad og kiggede på en gammel sketch, som jeg havde lavet i 5. klasse for 43 år siden. Sammen med 6 andre elever ud af skolens 800 elever var jeg blevet valgt ud til at lave en plakat til årets skolekomedie. Jeg var stolt som en pave. Og selvom perfektion ikke er noget, man opnår på 4 frikvarterer, så gør jeg utrolig meget ud af selv den mindste lille bitte detalje. Det er min tanke, der bliver.
det sidste der må din tegning altså være. Det kom derfor som noget af et chok for mig, da jeg fandt ud af, at alle andres plakater var sat op. Undtagen min. Der skete noget ind i mig den aften. Jeg begyndte at kunne regne ud, hvor alt det her førte hen. De 25 døde krigsfanger kendte åbenbart til ting i min fortid, som jeg selv havde lagt bag mig. De havde sendt mig ud på en jagt. Men hvad jagede jeg? Normalt, når man vågner op med et nummer bundet til højre fod store tog, betyder det kun én ting, at man er død. Men jeg var ikke død. Jeg var øm over hele kroppen, som efter et sammenstød med en bus. Og jeg var sikker på, at nummer 213 var endnu en ledetråd for de døde soldater. Men lige nu havde jeg andet at tænke på. Hvad var det, jeg havde været op og slås med? Hvad var det for et trebendet uhyre? Var det virkeligt, eller var det bare et produkt af min fantasi? Og hvad havde jeg set, da jeg kiggede det ind i øjnene? Var det ondskab? Eller var det i virkeligheden et råb om hjælp? Jeg følte, at det var på tide at bringe postkortet af de døde soldater tilbage, hvor det kom fra. Ved første blik virkede alt roligt og fredfyldt. Men der var et eller andet i luften, en fornemmelse af usikkerhed, utålmodighed.
De her 25 mænd kom ikke hjem. De så aldrig deres familie igen. Pludselig blev jeg overmandet af en enorm skyldfølelse. For hvad var min lille traume fra barndommen sammenlignet med deres tragiske skæbne? Et ubetydeligt trauma, som jeg havde gjort til et uhyre og havde slæbt med hen til dem. Var det virkelig hele tiden mig, der havde haft en plan med dem, og ikke omvendt? Der var kun én ting, jeg kunne gøre. Det rigtige. En gang for alle at slippe det trebenede uhyre løs, som jeg havde holdt fanget, siden jeg var 11 år. Jeg kunne ikke finde min gamle klasselærerinde hverken i telefonbogen eller på nettet. Jeg gik ud fra, at hun var blevet gift og havde skiftet efternavn. Men en ting huskede jeg. Hver gang vi spurgte hende om, hvor gammel hun var, svarede hun altid, at hun havde den samme alder som sit husnår. Og hun var ung dengang, sikkert i 20'erne. Matematik havde aldrig været mit bedste fag, men så meget vidste jeg, at det udelukkede 213. Jeg havde en svag erindring om første del af hendes adresse, og efter lidt efterforskning gik ligningen endelig op. Jeg genkendte hendes stemme med det samme. Og da jeg nævnte, hvem jeg var, lød det, som om hun huskede mig. Da jeg spurgte hende om, hvad der egentlig var sket med min tegning dengang, virkede hun slet ikke overrasket over mit spørgsmål. Faktisk lød hun nærmest lettet. Hun fortalte, at min tegning var blevet væk, inden de skulle sætte de 6 tegninger op på skolen. Ingen vidste, hvad der var sket med den. Indtil den mange år efter dukkede op igen. Hun havde taget den med hjem, fået den indrammet og hængt den op i sin stue. Hun beklagede meget og kunne forestille sig, hvor skuffet jeg måtte have været dengang. Jeg sagde, at det skulle hun ikke tænke på mere. I øvrigt kunne hun fortælle, at efter premieren forsvandt de andre 5 billeder, og man fandt dem aldrig igen. Ville det ikke være fantastisk, hvis alting her i verden hang sammen? Hvis vi alle var forbundet med hinanden? At vi en dag kunne modtage et postkort, der kunne give os svar på alle vores spørgsmål. Okay, det er måske bare ønsketænkning. Men i det mindste, husk på, at hvis du en dag vågner op med et nummer bundet til din højre fods store tå, så behøver det ikke betyde slutning. Det kunne jo være, at det var dit lykkenummer.
Og når dit nummer bliver udtrukket, vil du være på vej ud mod nye, store, spændende oplevelser. Og den trebenede hund, den hørte jeg aldrig mere til.